Hej alle sammen og velkommen til den her video. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der tager vi ud i naturen for at samle lidt skrald op, fordi det er desværre sådan, at der er rigtig mange svin, der går og smider skrald, og det vil vi gerne ændre lidt på. Jeg har taget min ven med. Hej, jeg hedder Lykke, og jeg vil gerne hjælpe Auguste med at samle lidt skrald ind, fordi vi synes det er irriterende, at der er så meget skrald i naturen. Okay, vi er knap nok lige kommet ud af døren, og jeg har allerede fundet noget skrald. Så, der var der 2 stykker. Og snart 3, fordi jeg har fundet noget andet lige herovre. Ja, den skal nok komme op. Men der står skraldespand lige derovre. Hvorfor smider de det ikke i der? Det er fandme et godt spørgsmål. Det er en meget godt spørgsmål, Lykke. Jeg har fundet en cigaret. Enig. Det er en pind. Det er ikke en pind. Nå. Så. Jeg troede bare, det var en tynd pind. Hvorfor skulle jeg tage en pind? Det kan du godt være. Blæser godt nok meget. Vil du måske lige komme og hjælpe mig? Så. Okay. Vi er ikke engang gået i 10 minutter, og der er allerede halvt fyldt. Eller, Ej, okay. nu overdriver jeg. Det er ikke løgn. Der går noget meget skrald. Jeg kan sgu da ikke få det her op. Det her er seriøst helt hårdt. Prøv lige at mærke, så behøver du ikke Lykke, hvis du ikke kan få det op. Prøv lige at mærke det. Ja. Der. Der. Det er sindssygt, hvor meget skrald der er. Ja, det er ikke særlig lækkert. Nej. Er svampe egentlig skrald? Jeg ved godt, det er meget dårligt. Ej! Lykke! Undskyld. Undskyld mig. Se, hvad vi lige har fundet, sådan et metalrør ting. Hvad skal vi gøre med det? Smid det i posen. Det kunne godt være, at det skulle... Hvad ved jeg et andet sted hen? Der. Connie. Connies? Nå. Eller hvad? Jo. Sådan der. Nej, det var ikke noget. Må jeg røre dig? Hvorfor? Jeg spørger. Så må jeg? Du kan ikke få det. Det kunne jeg faktisk. Du er tyk om det. Tager du den? Lykke, samle lige den der op. Det er mig, der nærmest samler alt op. Altså, drama queen. Siger jeg. Ja, siger du. Kom. Okay. Vent, der ligger en legeplads herinde. Ja, lad os gå ind på legepladsen og kigge. Jo. Du skal ikke træde på mig. Prøv, hold den i.
enige med os. Og vi er enige med den. Præcis. Jeg er ved at falde i søvn. Det der er da ikke skrald. Jeg har fundet skrald. Hvor? Det ved jeg heller ikke. Nogle gange giver du mig faktisk lidt spat. Nå, din skal til at gå rundt og lede. Fundet noget? Ja, det havde du fandme. Du bandede. Det er bare ikke særlig godt på en video at bande. Kender du Morten Mønster? Hvad? Kender du Morten Mønster? Nej, men jeg har set hans videoer. Har du hørt, hvordan han siger tingene? Nej. Oh my... Jamen, det er sådan meget lang tid siden, jeg har set Morten Mønster. Jeg kan jo ikke huske det. Ja. Jeg har fundet... Nej, det var et blad. Upsi. Den er ulækker. Jeg har fundet en fjer. Jeg kan godt lide at proppe den i mit hår. Det ser bare mega cool ud. I'm a DJ roller coaster. Det her, det er fandme klamt, fordi det er sådan en lille smule brunt. Fandme ulækkert. Det her, det er det, man finder mest af, og det er rigtig klamt. En til. Gumle. Hvad gumler du på? Hvad? Hvad gumler du på? Det er også godt smagsbål. Jeg har fundet meget skrald. Ej, okay. Kan du nå den der helt anden? Nej. Vidste I godt, der findes spøgelser i ens hjerne? Hvad? Fordi hvis der I siger, rør min hånd spøgelse, så tænker I på det inde i jeres hjerne. Og så føler I det, og så begynder I at skrige sådan her. Og jeg vil bare lige indrømme, der er altså ikke noget at være bange for. Ja, kom. Ja, det snakker vi ikke om. Fandt du noget? Hvad er det? Lige nu er den her min bedste ven. Hvorfor? Fordi den er dejlig at holde om. Hvorfor? Det er den bare. Okay. Jeg synes faktisk, vi klarer det ret godt. Yes, girl! Nå, men ellers vil jeg bare sige rigtig mange tak, fordi I så den her video. Husk at gå ned og give den her video et mega stort like. Og så husk at subscribe og klikke på klokken. Ellers vil jeg bare sige hej hej. Au.